Det er Mette Cecilie fra Soul Connection. Upsi, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få kameraet til at lade være med at ryste sig. Sikke en fantastisk dejlig varm dag, vi har haft i dag. Det har godt nok været skønt. Jeg har lige lyst til at dele noget med jer her i dag, søndag aften. Og det er fordi, jeg har fået en mail fra en kvinde, som spørger mig om nogle ting i den her mail. Og hun skriver til mig: jeg vil gerne lære at forstå mig selv bedre. Ret egoistisk, men jeg vil gerne have den der aha-følelse af, hvad og hvorfor der er noget, der holder mig tilbage, så jeg kan ændre på det og få alle de ting, idéer osv. ud af mit hoved og ud i verden. Jeg tror faktisk, at det er der, vi alle bliver i stand til at gå ud og gøre en forskel. Og kære dig, du har fuldstændig ret i, at når vi ikke holder os tilbage og er den vi er og udlever vores fulde potentiale, så er det jo lige præcis der, at vi bliver i stand til at processe og handle på de idéer og idéer og tanker vi har omkring det vi gerne vil ud med og den måde vi gerne vil udleve vores drømme på. Og du skriver så noget med, at det er ret egoistisk, men faktisk mener jeg, at det er alt andet end egoistisk, fordi jeg ved ikke, om nogen af jer I har hørt om Wayne Dyer, og han har i en film beskrevet omkring, hvordan ego det faktisk betyder edging God out. Det vil sige, at vi lukker Gud ude, eller kærligheden, om man vil. Og det er jo lige præcis kærlighed til os selv, når vi gerne vil, kan man sige, udleve os selv, indfri os selv, og indfri eller udleve de muligheder og de gaver, vi har fået her i livet. Så jeg synes absolut ikke, at det er egoistisk, men det er meget, meget selvkærligt. Også for dit indre og for din sjæls skyld, at du begynder at gå den her vej. Og du skriver også: hvordan kan du hjælpe mig til at få fat i kernen af den, jeg er født som, uden alle de lag, der er lagt på sidenhen, og hvordan? Det er jo lige præcis her, jeg har enten fodhealingsmassagen eller chakramassagen, som jeg gør brug af. Fodhealingsmassagen, den foregår jo kun under fødderne, men er ligeledes en healing af dine dybere psykiske lag, som er blevet grundlagt fra, at du var cirka 0-7 år gammel, som sidder som en slags spejling eller som et slags aftryk i dine chakra. Og ved fodhealingsmassagen, det er jo en behandlingsform, som jeg har videreudviklet fra zoneterapien, hvis man kan sige det sådan, i hvert fald på den måde, at det også foregår under fødderne. Fordi at jeg ligesom, da jeg begyndte at arbejde meget intens med chakraerne, så tænkte jeg det videre og tænkte, når hele kroppen er spejlet under fødderne, så er chakraerne selvfølgelig også, så ligger de selvfølgelig også der, hvor de rent anatomisk eller fysiologisk vil være placeret i kroppen, bare på fødderne. Og chakramassagen, den er sådan til, hvis man er mere fysisk, eller hvis man mere trænger til simpelthen at få det forløst, hvor det sidder i kroppen, altså på de områder i kroppen, så går den sådan dybere på den måde, men ikke ens betydende med, at man ikke kan få store resultater med chakramassagen også. Det er absolut min erfaring. Og hvordan rent praktisk, eller hvad skal man sige, hvordan rent lidt dybere, for dybere forklare det, så er det de her områder i vores chakra, hvor at alle chakraerne, de repræsenterer en bestemt tilstand, hvis det er, at de er i balance, og en anden tilstand og nogle andre følelser, hvis de er i ubalance. Så vores krop, den gemmer jo og husker jo det, som vi ønsker at glemme, eller det, som vi fortrænger i vores hverdagsbevidsthed, men som vores underbevidsthed, den ligesom har læret. Og det er altså en metode til at gå ind og påvirke underbevidstheden via arbejde eller behandling på chakraerne. Det var det, jeg lige ville dele med jer nu.
en rigtig dejlig aften.